velkommen til den her video. Okay, det var meget dårligt. Men hej, velkommen til den her video. Jeg er lige startet ind på YouTube, og det er min første video. Ja, så jeg håber bare, I vil nyde den. Jeg ved ikke så meget om det. Jeg har mest kigget på YouTube-videoer, men lige herude, så er vi i gang med at lave pebernødder. Ja. Så jeg håber, I vil glæde jer. Jeg klipper lige til, at vi er derude. Så bliver jeg nødt til at knipse igen. Så kom vi derud. Her er min mor og min søster, der er i gang med at lave pebernødder. Det vil jeg lige vise herude. Vi hopper bare lige ind igen. Vi ses. Det fik I ikke at vide, men det var det, jeg har lavet i weekenden. Det kunne egentlig godt være sjovt, hvis I skrev i kommentaren, hvad I har lavet i weekenden. Ikke? Det var simpelthen alt for den her video. Vi ses. Husk at like og subscribe.